Jeg står her sammen med Humørekspressen, og det kan være, at vi lige skal starte med sådan en navnerunde, hvis der er nogen, der ikke skulle kende jer. Jeg hedder Tjapper. Jeg hedder Christian, men jeg bliver også kaldt Klumpen. Jeg hedder Søren. Jeg bliver kaldt Farfar og formand Fransen. Og jeg hedder Peter, og i Humørekspressen, der kalder man mig Peber. Sådan, så har vi fået det sat på plads. Velkommen til Melodi Grand Prix. Tak. Det var måske lidt uventet. Hvordan er I endt i Melodi Grand Prix? Ja, vi startede med at sende en sang ind, og så var vi så heldige, at vi simpelthen blev udvalgt. Og så kom vi sgu med. Så det var vel sådan, vi kom med i det. Er det ikke? Vi var i sommerhus lidt her i sommer, og så skrev vi en sang, der hedder Dronning af Barn. Og jeg ved ikke, hvem det var, der fik idéen til, at vi skulle sende den ind til Melodi Grand Prix. Om det var, pladselskab. Ja, det var vores pladselskab, ja. I har været en musikalsk baggrund, som ligger noget langt fra den musikstil, I optræder med i øjeblikket. Kommer vi til at høre fra en ny side igen i Melodi Grand Prix, eller er det dansktop-genren? Altså, det er dansk musik, vil jeg sige, ikke? Men det, altså, dansktop ved jeg jo ikke, sådan, man kan kalde det. Men det er lidt i samme genre, altså, hvis man kan sige, at tilbageskuende dansk sproget musik. Ja. Mm. Ja. Mm-hmm. Og så, hvis vi kan snakke lidt om jeres sang, nu er jeg nødt til at formulere det sådan her. Er der godt på vej til de danske Melodi Grand Prix fans? Det er der i hvert fald. Massive godter. Massive. Ja. Der er massive godter på vej til Herning. Ja. Og går dronningen af barn rundt omkring i det danske land, eller er det sådan mere en type, I synger om? Hun er over det hele. Hun er over det hele, vil jeg sige. Hun kan være og alle slags. Hun her. Ja. Mm. Det er hende, hvis man, når man lige får øje på, der kan man godt lige at gå derover på en eller anden måde. Ja. Altså det. Og stå lidt tæt på hende. Og spørge, hvad klokken er. Ja. Ja. Har du noget ild? Ja, selvom man har ur på os. Ja, ja, lige måske. Selvom man har ild i sin cigaret. Undskyld, har du noget ild? Åh ja, så. Ja. Den der, ikke? Det lyder, som om vi har noget at glæde os til på scenen i Herning. Ja, så. I synger på dansk i den her dansk-top-ish genre. Hvad er det, den kan i forhold til sådan, måske mere moderne musik? Jamen, jeg synes, at meget af, når jeg hører Melodi Grand Prix-musikken nu, så er den egentlig meget ens med alt andet popmusik, på godt og ondt. Og men i min hjerne, der havde musik Melodi Grand Prix en lyd. Altså i hvert fald i de tidligere tider, da jeg var barn, ikke, der havde det en eller anden kvalitet, som man enten kunne lide, eller man måske ikke kunne lide. Men det var en bestemt måde at lave musik på, og vi kigger måske lidt tilbage mod den tid. Også hvor der var mange, der sang på dansk. Altså der var det, dengang var det også uhørt, at der var et nummer på engelsk, for eksempel. Og hvis man går tilbage til dansktop-alderen, det var jo sådan en tid, hvor man ikke rigtig brugte computer og den slags til at lave musik. Er det også en lidt en reaktion på, at meget musik er lavet på en computer? Også Melodi Grand Prix? Nej, ikke så meget på den måde, faktisk. Ikke, vi laver også selv noget af vores musik på en computer, så. Men det er meget det der med, at det er rigtigt, at det er det ting, der, når alt lyder fuldstændig ens, fordi der er en sang, der er et hit, der lyder sådan, og alt andet, så også kommer til at lyde sådan, det kan godt blive lidt kedeligt. Ja. Så helt sikkert en reaktion på det, altså at bare køre en fuldstændig anden retning, som man selv synes er rigtig sjov, og man ikke behøver så at lyde som nogen andre. Ja. Diversitet. Og loyalitet. Ja. Det er to gode ord i Melodi Grand Prix. Hvis vi så skal være sådan helt seriøse og snakke om årets Grand Prix-tema, som er Dare to Dream, hvad drømmer I om at opnå med den her deltagelse? Det vidste vi da ikke. Det var. Nej. Ja. Det ved I nu. Ja, okay. Ja. Men så drømmer vi om at vinde. Ja, vi drømmer om, at der er en masse mennesker, der kommer til at høre vores sang og synes, at vi har lavet den fedeste sang, og den kan gøre dem glade. Det drømmer jeg om i hvert fald. Og fred i verden. Ja, fred i verden. Ja. Det drømmer jeg om. Samhørighed. Ja. Ja. Løser problemer. Diversitet. Ja. Loyalitet. Så har vi vist fået sat det på plads. Senere i år, der ved jeg, skal ud og optræde sammen med en kæmpe Grand Prix-legende. Birthe Kjær. Ja, ja. Og hvis jeg nu. Hvad er det? Hvad nu det? Du skal have fat i management igen. Ja, præcis. Hvis vi nu snakker om jeres Grand Prix-sange, favorit Grand Prix-sange, jeg hørte noget om en lidt ukendt Grand Prix-sang. Ja. Regner Ekvist holder af de ting fra 1984. Og hvad er det, den sang kan? Altså, jeg synes bare, det er en skide god sang. Den lyder fedt, og jeg kan godt lide, personligt kan jeg godt lide sådan noget funk-agtig musik, og sådan noget der disco-agtig musik, og sådan er det nummer, så det falder lige i min smag. Altså. Mm.
Er det, er I enige om den sang? Mm. Ja. Ja, det er vi. Det er vi. Vi har alle sammen... De er alle sammen enige. Altså. Ja, jeg har ikke hørt den så meget som de andre, men jeg er enig. Men jeg tror både os og en masse Grand Prix fans skal hjem og tilbage i gemmerne og høre den sang. Ja. Og den hedder Holder Lige Ting, ikke? Det er en rigtig sjov video, og Sus Fingre spiller... saxofon, men hun mimer kun. Ja, meget spændende. Ja. Og så her til allersidst. I har garanteret set Melodi Grand Prix i gamle dage, eller det har I selv nævnt. Hvad er jeres allerbedste minde? Fra Melodi Grand Prix? Fra Melodi Grand Prix, i måske i gamle dage. Ja, Peber, det må du, er det der, hvor han faldt i vandet? Ja, i poolen. Ja, måske og Rejhop fra Ja, Rejhop, og da Søren Bundgaard falder i poolen. Ja, eller Stig Rossens rapperspring der, ikke? Den men var det i Melodi Grand Prix, de han havde en pool med på scenen, han kunne falde? Ja. Jeg tror måske nærmest det er fra det år, hvor at fra 84. Måske, ja, det ved jeg ikke. Måske. Det skulle vi da også have haft, hvis vi kunne have bestilt pool. Ja, hvis vi kunne have lavet noget kæmpe scene. Kan vi nå det nu? Nej, vi kan ikke nå det nu, fordi vi er i gang med koreografiprøverne. Men næste, hvis vi kommer med igen næste år, så vil jeg falde i en pool. Ja. Vi må fatte det, ja. Opfordringen er hermed givet videre, og tak for jeres tid. Vi ses i Herning. Ja, vi gør. Tak. Vi ses. Og vi har lige en gave til jer.